saranno te awa. Forhør af Buster Eriksen år 2014 den 4. juni kl. 15.36. Var du i 7-Eleven går kl. 14.25? Jeg har aldrig været i 7-Eleven, du. Jeg gider ikke mere nu! Kan du forstå det? Du skal sige, hvor du var i går! Og det svarer jeg lige nu! Fortæl mig det! Det kan altså godt være, jeg er en forbryder, men du skal tale ordentligt til mig. Tal ordentligt. Ellers bider det dig selv i røven.